Han larm i dreng, der blikker i gummitarsen. Men sådan hedder han ikke rigtigt. Hans rigtige navn er Ivan Olsen, og han ser sådan her ud. Som du kan se, så er Ivan ikke ret stor. Nærmest lille og tynd. Han har ingen store muskler, og han kan i hvert fald ikke tæve nogen muskler. Ja, så derfor får Ivan en masse tæsk af de store drenge over i skolen. Og nogle gange får han også bukseværk. Og indimellem bliver han også låst inde på skolens lukkommer. Faktisk så tror Ivan, at ministeriet holder med de store drenge, og derfor nægter at gøre rent på toiletterne, så de bare bliver klammere og klammere for hver gang, han skal låses ind. Han er heller ikke særlig god til det med bogstaverne over i skolen. Ja, yeah. Der er vist meget, Ivan kunne være bedre til, hvis man spurgte andre folk. Altså, jeg tænker, vi er nødt til at vise dem lidt. Ja, altså, hvis de ikke bare skal tro, det er noget, vi siger. Så velkommen til Gummitarsen. Må vi se dine muskler i dag? Lad være! Jeg har slet ikke nogen muskler. Det ved I jo godt. Åh, lille Ivan, dårlig. Jeg skulle bare se dine muskler alligevel. Næh, du har ret spæt til, Ivan. Dine muskler er i hvert fald ikke større fugleklatter. Jeg tror altså, du trækker til lidt vand til de fugleklatter. Lad være! Det er så koldt at gå hjem med våde bukser. Hej, se det, Ivan har tisset i bukserne. Du vil den være, lille gris, hva'? Hvad tror du, din mor vil sige? Ivan Olsens mor siger ikke ret meget. Når Ivan kommer hjem med våde bukser, ryster hun bare på hovedet og ender hans bukser på en snor. Ja, Ivans far bliver imod. Ja, det får I se på en tid. Hej mor. Hej far. Hej Ivan. Det er altså snart for galt med alt det vandpjasker. Hvad? Har du nu fået buksevand igen? Ja. Jamen hvad er det for noget, Knip? Du må lære at slå fra dig. Du må lære at blive et mandfolk. Hvad er et mandfolk for en? Ja, et mandfolk. Et mandfolk er en, der kan tæve alle de andre. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke tæve nogen. Nej, ingenting kan du. Du er en værre vatnisse. Ja, det er jeg vel. Øv, hvad har jeg arme mand og gjort, siden jeg skal trækkes med sådan en vatnisse til søn? Har du i det mindste lært noget i skolen i dag? Næh, ikke noget særligt. I hvert fald ikke mig. Det er en skandale. Her går jeg og betaler skat i dyre domme. Og hvad får jeg for mine penge? Det ved jeg ikke. Nej, men det ved jeg. Jeg får en dum og udulig søn. Tak, ja. Som I kan se, så er det ikke altid nemt at være Ivan Olsen. En dag kom Ivans far hjem med en ny bog, han synes var vildt sej og spændende. Så spændende, at han helt kunne glemme at drikke sin kaffe. Bogen hed Tarzan i Urskoven. Og bogen handlede om en meget stærk mand, der hed Tarzan. Og Tarzan, han kunne kravle rundt i træerne. Han kunne også tage abernes bror. Tarzan havde også en kæreste. Hun hed Jane og var meget træt hele tiden. Vær mig Tarzan, sagde hun. Og det gjorde han så. Han slæbte rundt på sin kæreste hele tiden. Når altså ikke lige han dræbte krokodiller i en murrede flåder. Ja, Tarzan var en vild, underlig mand. Ja, det synes Ivans far i hvert fald. Her skal du bare se Ivan, et rigtigt mandfolk. Hvorfor sidder han oppe i et træ? Jeg har aldrig set en voksen mand klatre i træer før. Og han har jo heller ikke andet underbukser på. Det er fordi han er abernes konge. Rigtige konger har tøj på. Rigtige konger er nogle vatnisser. Næh, men ham er han stærk og ædel. Og stor og smuk. Og er lidt fed. Så er det godt. Han er stærk og sund. Og du min søn. Skal være lige så stor og stærk som ham. Fy for pokker. Hvordan bliver jeg det? Først må du lære at klatre i træer. Men man falder bare ned og får næseblod. Sludder. Sådan en stor dreng som dig skulle nok kunne svinge sig fra gren til gren.
Og sådan blev det. For som Ivans far også siger, så står det i loven, at drenge skal gøre, som deres far siger. Kort tid efter hang Ivan et træ og holdt vejret af bare skræk, indtil grenen knækkede, og han faldt ned og fik næseblod. Au, ja, det må gøre ondt. Det har du selv set. Ja, du er ikke til at være Tarzan, der klatrer i træer og den slags. Nej, ingenting kan du. Du er en værre gummi, Tarzan. Ja, det er, hvad du er. Nå, jeg troede ellers, jeg var en vandmisse. Haha, hørte I det, drenge? Lille Ivan Olsen? Eller hvad var det nu, han hed? Gummitossen! Se dine muskler. Åh, hold bøtte! Dagen efter prøvede Ivan at finde noget, han var rigtig god til. Han tog til fodbold, men her røg gummistøvet lige i hovedet på dommeren. Hans mors sorte damecykel var heller ingen succes. Han endte i vandet sammen med tre fiskere. Ivan ville gerne være sej som de store drenge, og kunne spytte langspyt med hænderne i lommen. Men det krævede vist også en del mere øvelse. Ivans far blev sur over, at der var spyt på trøjen, så for at få lidt fred, gik han en tur ned til åen. For her kom hans far nemlig aldrig. På grene åen sad han stærk fløjtet, og Ivan besluttede sig for, at det ville han lære. Så mens han gik og øvede sig på at fløjte, støtte han forbi en gammel dame. Kom til jer. Goddag. Goddag. Er du slet ikke bange for mig? Næh, jeg er bange for buksevand og næseblod af den slags. Det var da mærkeligt. Jeg er ellers en vaskeægte heks, forstår du? Og sådan en vaskeægte heks har jeg aldrig mødt før. Min far siger, at der slet ikke findes rigtige hekse. Han siger, at det er det rene sludder. Nå. Siger din far virkelig sådan? Din far er vist den værre gamle vandmisse. Men han skal nok blive klogere. Han er også galt på mig, fordi jeg ikke er særlig god til at lave bogstaver og klatre i træer og den slags. Det er sådan med alle den slags gamle vandmisser. Men nu skal du høre. Du får et ønske opfyldt. Et ønske? Ja. Når man møder en heks, får man altid et ønske opfyldt. Du må ønske dig lige, hvad du vil. Men det skal være et ordentligt ønske. Ikke bare en rød legetøjsbil eller andet plastik. Den slags ting, der skal man selv spørge sammen. Åh, mand. Det er min lucky day i dag. Jeg kunne ønske mig 100 år. Nej, 1000. Nej, 7 millioner kroner. Eller jeg var super skræbt til fodbold. Eller langspyt. Jeg kunne også ønske mig, at jeg var lige så stærk som Tarzan, så jeg kunne give de store drenge en ordentlig en på sylten. Jeg har det. Hvad vil du så ønske dig? At alle mine ønsker kan gå i opfyldelse. Du klarede, milde kineser. Puha. Ogkenakkenejde. Det er lige godt det største ønske, jeg har hørt i hele min heksetid. Alle dine ønsker, siger du. Sådan et stort ønske kan jeg godt opfylde for én dag ad gang. Meget fint ønske, hva? Meget fint ønske, hva? Veldig fint. Står du helt stille. Snorefedt. Ildhorn og frø, kvæk, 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 fyrkatte, lemmedasker og juleøl gør denne drengs ønske helt perfekt. Så kan du ønske dig lige, hvad du vil. Men husk, kun én dag, og det starter i morgen. Jeps, kun én dag. Tak. Ivan skyndte sig hjem og sov dejligt den nat. Næste dag var Ivan Olsen en dreng, der kunne ønske sig lige, hvad han havde lyst til. Det første, han ønskede sig, var, at han kunne spille langspyt, og at han var bumstærk. Derefter gik han over i skolegården for at finde nogle af de store drenge. Han mente, at det hellere måtte være i dag, hvis der skulle være lidt hævn for alt det buksevand. Øj, der har vi jo selveste gummitarser.
Hvad går så den supermand og laver? Spytter lang spyt og sådan lidt af hvert. Hør det her rigtigt. Lang spyt. Nemlig. Bevist det. Med fornøjelse. Kan I se den lygtepæl derovre? Shit, mand. Han rabte sgu. Hold kæft. Åh, slap af, mand. Det var flot gummi, Tarzan. Men måske er det på tide, at du viser os dine muskler i stedet for. Det kan I da godt få lov til. Haha, hør det. Haha, hør det, det gummitarsen viser fugleklatterne frem i dag. Han er da ved skarpt gang i låget. Frem med fugleklatterne, fættestump, ellers får du buksevand. Hvor han er I sikre på? Er I sikre på, at I vil se mine muskler? Ja, det tror jeg godt, vi tør. Og det kan I lige tro, jeg gør. Og sådan blev der givet hjem til alle bøllerne. Ida synes, at det var mægtig skægt. Og ærger os over, at det var en engangsforestilling. Resten af dagen brugte Ivan på at gøre alle de ting, han ellers var dårlig til. Ja, han cyklede, spillede fodbold og læste den tykkeste bog, han overhovedet kunne finde på biblioteket. Alt med stor succes. Til sidst manglede han bare den gamle mand derhjemme. Ham og Tarzan, mente Ivan, også trængte til en ordentlig tur. Om Ivan Olsen. Håber I nød den. Tak for denne gang og for gensyn.